Jeg har lys som bølger, og jeg vil gerne komme ind på brydningsloven, total tilbagekastning og gitterligningen. Her på den her graf kan vi se 2 bølger. Den her afstand den kaldes for lambda, altså det betegner bølgelængden. Den her afstand herfra hertil kaldes for amplituden. Og når man skal beregne frekvensen for en bølge, så beregnes det ved hjælp af den her formel. V er lige med F gange med lambda. Men fordi vi skal beregne frekvensen, så isolerer vi F ved at dividere med lambda på begge sider. Her går lambda og lambda ud med hinanden, og derfor har vi tilbage, at V er lige med lambda er lige med F, altså frekvensen. Ud fra den her tegning, så kan man tegne 2 trekanter for indfaldsvinklen og brydningsvinklen. Og sætte dem sammen, så det ser sådan her ud. Den her side, den kalder man for lambda 1. Den her side, den kalder man for lambda 2. Og den her side, den her længde, den kaldes for hypotenusen. Brydningsloven, den lyder af sinus til indfaldsvinklen er lige med sinus til brydningsvinklen. Sinus til indfaldsvinklen er 3 gange med lambda 1, som er der, divideret med afstanden herfra hertil, som er hypotenusen. Sinus til B, sinus til brydningsvinklen, den beregnes ved at sige, den beregnes på samme måde ved at sige 3 gange med lambda 2, som er der, divideret med hypotenusen, den her afstand, som også er hypotenusen. Ud fra det kan vi se, at 3 og 3 det går ud med hinanden, og her går hypotenusen også ud med hinanden. Og tilbage står lambda 1 divideret med lambda 2. Det er sådan brydningsloven lyder. Desuden vil jeg lige fortælle, at det absolutte brydningsindeks, det er, når man går fra vakuum til et medie, altså når man går fra vakuum til enten luft eller vand. Det relative brydningsindeks, det er, når man går fra luft til vand, som ligesom hele eksemplet på brydningsloven. Nu vil jeg gerne komme ind på konstruktiv og destruktiv interferens. Konstruktiv interferens er, når 2 bølgetoppe de går mod hinanden, og på den måde så forstærker de hinanden. Og derefter så fortsætter vi igen med, at 2 bølgetoppe går mod hinanden. Det kalder man for konstruktiv interferens. Destruktiv interferens er, når en bølgetop går og en bølgedal de går hen mod hinanden, og der så annullerer de hinanden, og derefter så fortsætter igen på samme måde, ved at en bølgetop og en bølgedal går imod hinanden. Nu vil jeg til sidst gerne komme ind på gitterligningen. Gitterligningen, den lyder D gange med sinus til theta er lige med n gange med lambda. D den udgør gitterkonstanten, n den udgør ordensnummer, og lambda den udgør selvfølgelig bølgelængden. Hvis vi så antager, at vi har et gitter, så udgør den her side B. Den her side, på grund af den her side, så kan vi indtegne en trekant her, en retvinklet trekant her, hvor vi viser, at hvis vi så antager, at der er en væg her, så viser vi så, at der er en laser, der lyser hen mod væggen. Det skal lige siges, at den her vinkel, den udgør theta, og den her side, den udgør lambda.
Ja, hvis vi så forestiller os, at der er et laser, der lyser hen mod væggen, så lyser den på den her måde, og det her lys, det udgør anden orden. Det her, det udgør første orden. Og det her, det udgør 0. orden. Hvis vi skal beregne vinklen theta, så beregnes den ved at sige sinus til theta er lige med den modstående side divideret med hypotenusen, som i den her sammenhæng er lambda divideret med det. På samme måde, fordi den her trekant også udgør, på samme måde, fordi den her trekant også er en retvinklet trekant, så kan vi også beregne den her vinkel, som også kaldes for theta. Hvis vi så kalder den her side for A og den her side for B, så kan vi også beregne vinklen til den ved at sige tangens til theta er lige med A divideret med B. Altså den her side divideret med den her side.